Hørning Kirke er en smuk og imponerende landsbykirke. Kirken er udformet som et harmonisk kors, og det er ikke en forsagt kirke, det er en kirke med sin egen storhed. Kirken er placeret med koret mod øst og tårnet mod vest. Den nuværende Hørning Kirke er fra midt af 1100-tallet med kor og skib i granitsten, som fremstår med smukt samlede kvadersten. At korsarme og tårn er kommet til senere ses af, at de er opført i munkesten. Og de er formentlig opført i sen middelalder omkring reformationen, hvor den gotiske periode den slutter. Korsarmene er rimelig sikkert fra før 1886, hvor oberst Hans Friis han foretog en større renovering og ombygning af kirken. Oberst Hans Friis indrettede netop sit gravkapel her i den nordre korsarm. Og oberst Hans Friis har nøje beskrevet sin renovering af sit arbejde med kirken, og han omtaler ikke, at han har bygget korsarmene, og vi kan derfor med rimelig sikkerhed sige, at de er bygget før 1686. Tårnet regner vi med, at det er bygget på samme tid som korsarmene, og vi kan se, at der er gotiske vinduer øverst, og det kunne tyde på, at det er bygget i den sene gotiske periode. Spiret kender vi heller ikke den præcise alder på, men det er formentlig bygget eller opført tidligt i 1700-tallet. Den oprindelige granitkirke er med meget smuk dobbelt sokkel med profiler. Og også den gamle kvindedør, som nu er tilmuret, er med fine profiler med rundstav rundt om døråbningen og oppe i buen. Man kan også se, at der i væggen her er tilmuret de oprindelige romanske vinduer. De er meget små, og de er formentlig muret til i forbindelse med reformationen, hvor man meget gerne vil have mere lys ind i kirken, og de er så erstattet af det større vindue ved siden af. Her i hjørnet af korsarmen og det oprindelige skib ligger der nogle sten, som man mener er sten fra en gammel korbue, der har været imellem skib og kor inde i den oprindelige kirke. Man fandt nogle af stenene i det søndre kirkedige i 1960, og man har også fundet nogle af stenene op på loftet i kirken lidt senere. På en gård, cirka 1 kilometer vest for byen her, Gundestrupgården, har man efterfølgende fundet en hel del tilhuggede granitsten, også med profiler, som ligner meget de sten, som vi finder her ved Hørning Kirke. De sten mener man også, de er her fra Hørning Kirke og fra den tidligere korbue. At der har været en forbindelse op til Gundestrupgården ses af, at der blandt andet i 1641 var Gundestrupgården blev ejet af en, der hed Per Rasmussen Fisker, som samtidig var kirkeværge her i kirken. Og det ved vi præcis, fordi han på det tidspunkt også var medgiver af den nye prædikestol inde i kirken, og hvor hans navn er indgraveret med årstal. Så der er nok ikke nogen tvivl om, at de sten her og stenene op på Gundestrupgården, der er fundet der, at de har hørt til her i Hørning Kirke og har været en del af en tidligere korbue. Også her i koret er der tilmurede vinduer fra den oprindelige kirke, og det man kan se, at det er buen over det romanske vindue med en bue med 11 modstillede trekanter. Og hvad egentlig de skal symbolisere, det er der ikke rigtig nogen, der ved. Men
Vinduet i avlen af koret er også tilmuret romansk vindue med en korbue, hvor der har et ormeslyng over buen. Og det regner man med, eller formoder, at det måske er en rest fra en tidligere trækirke, der har ligget her på stedet. Man har ligesom ville tage noget med fra det gamle over i den nye kirke. Sandstensportalen over indgangen i tårnet mod vest er fra 1726, og det bærer en indskrift, der siger, hvor hellig er dette sted. Her er ikke andet end Guds hus og himlens port. Kirken er igennem tiden blevet renoveret flere gange. Første gang var i 1686 til 1697. Og næste gang man foretog en væsentlig renovering, det var i 1886. Og der blev en hel del af murværket og kælderen renoveret. Og under det arbejde, der fandt man oppe ved koret i murværket, fandt man en mærkelig planke af egetræ. Planken var bemalet på den ene side, og der var en udskåren ornamentering på den anden side. Man vidste på det tidspunkt ikke rigtigt, hvad det var, men at det var noget værdifuldt, det var man ikke i tvivl om. Og derfor så sendte man planken til Nationalmuseet. Og i Nationalmuseets protokol ved indskrivningen, der skriver man et særdeles mærkeligt stykke egetømmer til en træbygning fra den tidligere middelalder, udskåret på den ene side, malet på den anden side. Det er 4,5 tommer tyk, 22 tommer høj og 35 tommer lang, men synes afsavet eller afhugget for den ene ende. Til den anden ende udløber stykket i en not med 3 bolthuller. I overkanten ses en 2,5 tommer bred og 4 tommer dyb falt, hvis sider er 2 bolthuller. Den planke, der er jo efterhånden blevet et klenodie og opbevares jo stadigvæk på Nationalmuseet. Man funderede en del over, hvad det kunne være. Ornamenteringen kunne tyde på, at den havde forbindelse til vikingetiden. Men man havde nok en formodning om, at det kunne være et stykke af et hammerbånd fra en trækirke. Men man havde ikke yderligere oplysninger. Ved en renovering af kirken i 1960, der benyttede man så lejligheden til at grave ud herinde i kirken for at se, om der kunne være spor, nogle spændende spor. Og man skulle ikke grave lang tid før, at man fandt stolpehuller fra en tidligere, men meget væsentligt mindre trækirke. Og specielt fandt man et stykke brændt træ med farver, og en kemisk analyse af disse farver havde samme sammensætning som den kemiske sammensætning af farven på hørningplanken. Og der havde man så en tydelig sammenkobling mellem hørningplanken og en tidligere trækirke her i Hørning. Man gravede lidt længere ned, og så fandt man også noget meget spændende i det, man fandt en tidligere vikingegrav, en kammergrav, hvor en fornem vikingekvinde var begravet. I kammergraven, der fandt man forskellige ting. Der var glasperler, der var en rester af en kniv, og der var et bronzefad blandt andet, og så var der også et lille bord, som var bevaret delvis. Og der findes der her i kirken en kopi af dette bord, som man har fået rekonstrueret. Hvorfor var der nu så en vikingekvinde begravet her i Hørning, kunne man spørge sig om. Og det svar, det fandt man nok nogle år senere, for i 1980,
først i 80'erne, der fandt man spor efter en vikingeboplads her nede ved Moskær i Stavnsager, som ligger cirka 1-2 kilometer her øst for Hørning. Man har her fundet rester fra en boplads og handelsplads, og måske også med en hel del håndværkshuse, specielt fra årene 500 og op til år 1000. Bopladsens placering her har formentlig skyldes, at man kunne sejle herind, men stadigvæk lå, så man var beskyttet mod fjender. Urskiven over indgangsportalen, den er fra 1887, men urværket, der sidder inde i tårnet, det er væsentligt ældre. Formentlig et af de ældste urværker, som er i funktion her i landet, i det mange af andre tårnure, som vi har her i Danmark, de er fra 1700-tallet, hvor det her det er så fra 1690. Urværket det er oprindeligt blevet trukket af nogle kampesten, som skulle hejses op hver mindst 30 timer. Oppe i tårnet der er der 3 klokker. Der er den store klokken, den er helt fra 1592. Mellemklokken den er fra 1832, og den lille klokke er skænket af oberst Hans Friis i 1669. Oberst Hans Friis ejede kirken i slutningen af 1600-tallet og har sat sit store præg på kirken. Vi kalder den tit Oberstens kirke. Vi skal høre mere om hans liv, men vi er nødt til at vide, hvem han er, når vi ser inventaret herinde, som er kommet ind i kirken i hans tid. Vi står først ved alteret, hvor vi kan se en barok altertavle, hvor 2 store krigskale står ud til siderne og bærer buerne, som støtter selve altertavlen. Billedet i midten har været taget ud af altertavlen, fordi det var for våget. Kvinderne var meget let påklædte. Og der var i stedet for et krucifiks med Kristus på korset, som nu hænger på bagsiden af altertavlen. Vi kan godt se, at det der er en original, fordi den passer i farverne til selve altertavlen. Øverst har vi de 2 evangelister, og på begge sider de andre 2 evangelister. Nederst har vi billedet af den hellige nadver, og på begge sider indstiftelsesordene om kalken og vinen. På alteret har vi kalk og disk, som også er gaver fra oberstens tid. Alterduen er en gave, som blev lavet for et par år siden af Anna Lund fra Auning. En fin kniblet kant rundt med hjerter og kors. Den gamle var helt gået i stykker. Og den måtte jo endelig ikke være for stor, fordi den ikke måtte dække ned over det flotte alterbord, vi har. Som falder fint i tråd med knæfaldet, som bliver båret af Jesus og de 12 apostle. Et meget fint træskærearbejde.
Altertæppet her er en gave fra Johanne Louis Hansen. Det blev skænket i 1977, tegnet og både designet og vævet af en norskfødt kunstner, Birgit Øen Petersen. Det er meget flot til alteret, til farverne her i kirken. Johanne Louis Hansen hører vi mere om i forbindelse med kirken og gaver til kirken. Hun startede sammen med sin mand Coloplast, og det er jo i dag et verdensomspændende firma. Aage Louis Hansen døde i 1969, og i 1971 købte Johanne Louis Hansen Tustrup Hovedgård. Og da oberst Hans Friis havde ejet Tustrup Hovedgård, følte hun en sammenhæng mellem stiftelsen, kirken og Tustrup. Og det blev til rigtig mange gaver, som fonden har betalt. Der blev oprettet en fond, da hendes mand døde, og senere også, hvor hun selv er med i fonden, Aage og Johanne Louis Hansen Mindefond. Sandstensportalen uden for kirken er blevet restaureret af midler derfra. Også det store stukarbejde i restaureringen 2005 var givet midler til fra fonden. Og sidst, men ikke mindst, det orglet, som vi fik i 2009. Bag ved den flotte smedejernslåge, meget tunge smedejernslåge, gemmer sig en messehal. Den er meget gammel, blev restaureret i 1939 for den formidable sum af 250 kroner, var sendt til København. Den har ikke været i brug i rigtig mange år. Jeg tror heller ikke, den kan tåle at blive brugt. Men sjovt at have den fra den gamle tid. Også inde i skabet har vi en pengetavle, som er helt sikkert brugt i oberst Hans Friis' tid. Der blev samlet penge ind, så gik man ind i stolrækkerne og samlede penge ind til de fattige. Og den lille klokke indikerer jo, at man nok måske faldt i søvn under prædikenen, og så kunne man lige blive vækket af den her klokke. I 1980'erne blev den restaureret. Den lå i 3 stykker. Klokken var gået af, og skaftet var også faldet af, men lokale folk har renoveret den, og det er jo lidt sjovt at have sådan en gammel ting. Her i korbuen var der et gitter foran, som dækkede alterpartiet, kun med en enkelt dør i midten, så man kunne se op til alteret. Og i venstre side her var prædikestolen. Den stod der indtil i restaureringen i 1887, der blev den flyttet ned, så den stod ved de øverste bænkerækker stadigvæk i venstre side. Og der blev gitterværket så taget væk her fra korbuen. I 1960, da vi igen havde en restaurering, blev prædikestolen så flyttet til den nuværende placering i højre side af kirken. Prædikestolen er fra 1641. Den har de 4 evangelister rundt på siderne. Og for oven står der, når det ord åbenbares, der glæder det og gør de enfoldige kloge. Døbefonten er meget speciel. Den er fra 1649, også i støbejern. Den har nogle dragefødder forneden, hvor hovederne godt kan minde lidt om ormeslynget på hørningplanken. De formildes så lidt af de 6 englehoveder, som sidder lidt længere oppe. Dåbsfadet og dåbskanden er fra oberst Hans Friis' tid, og på dåbsfadet er der 3 symboler, dels Jesu fødsel, Jesu dåb og himmelfart.
Det er et meget fint sølvfad i drevet og hamret sølv. Tidligere var der en granitdøbefont. Den står nu i Sømandskirken i København. Den blev fundet over i Stiftelsens have. Det kan man synes er meget mærkeligt, men da kirken og stiftelsen altid har hørt sammen, så er det måske ikke så mærkeligt. Men den har nok stået som fuglemad der indtil at den så blev flyttet til Sømandskirken i København. Da obersten skulle indrette sit gravkapel, fik han kontakt med en stukkatør, Thomas Quilenius, som var i Danmark. Han var ellers fra Belgien, men var i Danmark og lavede noget arbejde. Og han har også lavet det meget flotte stukarbejde, som er i alle hvælvingerne her. Helt fantastisk stukarbejde. Det har været dyrt at få repareret igennem årene, først i 1886 og senere i 1960. Men flot er det. Det er jo engle, som sidder i alle hvælvene. Og ude i det søndre korsarm, der har vi engle med musikinstrumenter. Orglet i Hørning Kirke har altid været i korsarmen, lidt usædvanlig placering. Obersten satte et orgel ind på 8 stemmer, og det holdt så til 1886. Der kom der et nyt orgel, også igen på 8 stemmer. Det var også planen i restaureringen i 1960, at det orgel, der var, skulle restaureres, men det var umuligt at gøre. Det var ikke værd at ofre på, og man måtte så vælge at sætte et nyt orgel ind. Men restaureringen, også hvor man havde gravet ud i gulvet her i kirken, havde været meget dyr, og det betød, at man havde ikke ret mange penge tilbage til et nyt orgel. Og Frobenius lavede så et orgel bare på 4 stemmer. Det kæmpede man så med i mange år. Mange gudstjenester, hvor kirken var fyldt, eller begravelser, der sang menigheden den i det tempo, de ville, og orglet spillede i det tempo, de ville. Man kunne simpelthen ikke høre lyden hele vejen ned igennem kirken. Omkring 2005 begyndte organisten at røre på sig. Kunne det ikke være muligt at få en udvidelse af orglet? Og det arbejdede man så med i menighedsrådet, og der igen kontaktede man Louis Hansen-fonden. Johanne Louis Hansen og hendes søn Niels Peter Louis Hansen var meget velvillige over for at hjælpe med det projekt. Men en udvidelse, var det nu det, man gerne ville have? Ville man ikke hellere have et nyt orgel? Og hvor stort skulle det så være? Og arbejdet gik i gang. Det resultat, vi har i dag, er altså et 19-stemmers orgel med 2 manualer og pedal. Et meget flot og stort orgel til sådan en lille landsbykirke. Orgelfacaden er bevaret i det nuværende orgel. Det er helt tilbage fra 1690. Men ellers måtte man jo lave en udbygning af pulpituret for at få plads til alle de her 1165 piber. Alt, hvad det vedrørte både udbygningen af pulpituret og selve orglet, blev bekostet af Louis Hansen-fonden. Det blev P.G. Andersen og Brun fra Røde Kro, som fik opgaven med at lave orglet. Forværket oppe ved orglet blev det Peter Brandes, der lavede de meget flotte, forgyldte felter. Det var faktisk meningen, at der bare skulle være et rækværk, som sørgede for, at folk ikke faldt ned deroppe fra. Men Niels Peter Louis Hansen synes, at det var ikke godt nok, så derfor kontaktede han Peter Brandes. Og der har vi så de felter med dels det stiliserede træ, livstræet, og det andet, som kan være en harpe, et kornne, blomster, der gror op, men i hvert fald noget, som symboliserer livsglæde, glæden ved at høre musikken. Udover de værker af Peter Brandes blev der også bestilt 2 stukarbejder nede under orglet. Det blev udført af Michael Funder. Det var lidt våget også at lave stukarbejde i kirke med alt det gamle stuk. Det har også mødt nogle kritik, men jeg synes, det er meget fint. De 2 felter ind mod nogle sekundære rum her i kirken. Til venstre er det David, der spiller på harpe,
og til højre er det Saul, der græder, måske er rørelse over, at David spiller så smukt, eller måske er sorg over, at han ved, at hans tid snart er ude. Orglet blev indviet i 2009. Desværre nåede fru Louis Hansen ikke at opleve det, da hun døde som 93-årig i 2008. Men hun havde glæden ved at vide, at det var sat i gang, og at Hørning Kirke fik et flot og stort orgel, som i den grad kirken fortjente. I Nordre Korsarm, der har oberst Hans Friis indrettet sit gravkapel. Meget flot er indgangspartiet blevet lavet af Kasper Fink. Der er nok aldrig lavet så flot et stykke smedejernsarbejde som den gitterport derind til. Der er mange forskellige detaljer i det, og der er de store, flotte valmue blomster, som også dekorerer hele partiet. Meget, meget smukt arbejde og meget smuk indgang til hans gravkapel. Vi er nu i oberst Hans Friis' gravkapel. Vi har talt meget om oberst Hans Friis igennem kirken, men nu skal vi vide lidt om, hvem var denne Hans Friis egentlig. Han blev født i 1625 af en meget rig familie, og han blev, som datidens unge mænd dengang, blev sendt ud på dannelsesrejse i Europa. Han var meget vellidt, fordi han var en flink ung mand, og derfor blev han inviteret ind hos mange familier. I 1648 bliver han gift med Helvig Marsvin, som var datter fra Clausholm Slot. De får en datter, som desværre dør i samme dag, som hun bliver født, og det er der, vi har en lille barnekiste hernede i gravkapellet. I 1652 får de endnu en datter, Christiane. I 1678 dør Helvig Marsvin, desværre, og det var hårdt for obersten. Samtidig må han så året efter have endnu en sorg, i det han mister sin datter, Christiane. Hun bliver gift med en Jørgen Rantzau, og de flytter til Hamburg. Han havde det sådan, at han skulle arve sin kones del af arven fra hendes mor. Og det fraskriver han sig i første omgang, men senere siger han, at han gerne vil det, og kommer altså ud i en familiefejde med oberst Hans Friis. Det var meget nedværdigende for obersten, at han skulle ud i den familiefejde. Han måtte også ved den lejlighed forlade Clausholm. I 1682 bliver han gift igen med Dorothea Brockdorff. Hun dør også før ham i 1693. Vi har altså med en mand at gøre, som har haft et hårdt liv. Han har mistet både sine koner og sine børn, og har en stor formue. Derfor beslutter han, at han vil starte den hørningske stiftelse. Han ejer 5 kirker: Kristrup Kirke, Årslev Kirke, Hørning, Vejlby og Vivild kirker. Han har også godserne Hævringholm og Tustrup. De 2 godser er han meget på og bor der, efter han må forlade Clausholm. De 5 kirker beslutter han i slutningen af 1680'erne, at han vil gøre i stand, så de kan være klar for eftertiden. Og da han bor mest på Tustrup Hovedgård, så bliver Hørning Kirke den kirke, som han vælger at lave sit gravkapel og udsmykke på smukkeste vis. Thomas Quilinus, som var belgier og som kom til Danmark, har lavet gravkapellet herinde med den flotte statue af oberst Hans Friis, bygget i marmor. Til venstre for obersten sidder hans kone Hedvig Marsvin, og til højre Dorothea Brockdorff. Oppe over er datteren Christiane. Rundt om er der en masse familiens våbenskjolde, og ud fra epitafiet kan vi se en masse
trofæer, krigstrofæer. Udover at han har sit fine epitafie her, er der så en stor tavle herovre, som beskriver hele oberstens livsforløb. Det kræver sit at læse den igennem. Til vestsiden har vi en tavle med præstetavle fra reformationen og frem til 1696. Og den sidste tavle derovre er en beskrivelse af alle de gårde her omkring, som skal sende naturalier og andre ting til netop hans hospital, den Hørningske Stiftelse. Han var virkelig en mand, der satte alting i system og bestemte, hvordan det hele skulle være. De øverste stolestader er flot udskåret, og det er også fra oberstens tid. Der har vi Matthæus, Markus, Lukas og Johannes, de 4 evangelister. Og nedenunder er der våbenskjoldene, oberst Hans Frises, og der er Brahe, Marsvin og Vittrup. Oberst Hans Friis, han var ikke kun oberst af navn, han var også oberst af gavn. Han tog ud på togt med sine soldater, som han samlede, og han hjalp også kongen. Han var jo et meget gudfrygtigt menneske, og derfor holdt han også andagt med sine soldater og havde sin rejsealtertavle med, som vi kan se her. Det er en fløjaltertavle, hvor siderne kan lukkes sammen, og så kan den transporteres. Og når han så holdt andagt med sine soldater, så foldede han den ud, og så blev der holdt andagt. Øverst i hvælvet her var herskabsstolen hen over stolestaderne, og der sad herskabet, når de var i kirke. Der var et hul ind igennem hvælvingen her, hvor de gik igennem, og der er en stor jernlåge, som var lukket foran åbningen op til herskabsstolen. Væbnerstolen her ved siden af sad oberstens væbnere og passede godt på ham, så der var ingen fare for, at der skete ham noget, når han var i kirke. I restaureringen i 1886 blev herskabsstolen fjernet deroppe fra. Den blev beskåret med et fag, og også en del af prydelsen er taget af. Og den står så nu hernede i tårnrummet og bliver brugt som præstetavle, der er gået tilbage til reformationen og så frem til i dag.